til den her video. I det har jeg lige lavet en anden video faktisk, med hvor jeg viste de her ting, jeg købte. Men nu fik jeg lige en anden idé. Det er fordi, vi har købt sådan noget tandpasta her. Så vil jeg lave slim nu. Jeg vil lave slim. Det følger jeg faktisk selv sådan noget for YouTube. Så det vil jeg lige faktisk gøre i stedet for. Nu ligger det bare der. Så. Mor, jeg har lige valgt en anden idé i stedet for, så jeg lige har slettet den video. Fordi jeg vil hellere lave hjemmelavet slim. Så, yep. Og det kan tage op til en time eller sådan noget. Videoen bliver en time. Overhovedet bare. Så bare stop der. Han er lige hos. Jeg har lige fundet en video med en slim, jeg tager og så en tandpasta, og så en skål. Og min mor er lige gerne at se noget, men så super. Jeg er lidt flot på det, så skal jeg lige høre, hvis jeg lige siger noget, det der er noget. Okay. Okay, kommer det lidt. Okay, nu har jeg lige fået hjælp til at åbne den sådan. Okay, det er en dansker, der har lavet den her. Så nu håber jeg, det er god. Dagens video skal vi simpelthen lave slim. Vi skal lave slim kun ved brug af det her Colgate tandpasta. Og vi kommer også til at bruge en lille smule frugtfarve. Men ellers er det faktisk det. Og som sagt, så er det uden lim. Vi bruger Colgate i stedet for. Og det er uden kontaktlinsevæske. Okay. Så det du får brug for, det er, at du får brug for noget tandpasta. Og jeg anbefaler den grund allerbilligste overhovedet. Det skal ikke være den, der er sådan gel. Det skal være en helt almindelig tandpasta. Derudover kan du også vælge at bruge noget frugtfarve, hvis du gerne vil have, at din slim skal have en smule farve. Sidst men ikke mindst, så kan du bruge en lille smule håndcreme eller body lotion eller noget i den stil. Det er fuldstændig lige meget, hvilken slags det er. Det er bare med til at gøre den en lille smule mere smidig. Lad os komme i gang. Det første, Så jeg finder lige noget håndcreme. Så vi skulle bruge. Så finder jeg det. Vi får noget håndcreme igen. Hvad er det nu med håndcreme? Ja, det er, at vi simpelthen skal bare putte tandpasta ned i en skål, som kan tåle at komme i mikroovnen. Og vi kan ikke bruge en almindelig ovn. Det skal være mikroovnen. Når I har fået den mængde tandpasta, I gerne vil have, så er det nu, hvor vi skal til at putte noget frugtfarve i, hvis I gerne vil have det. Jeg tror, det er fint. Jeg tror bare, min bliver blød. Okay, nu føler jeg allerede, at jeg bruger halvdelen. Men altså, jeg skal have en svin. Men bruger jeg ikke. Nu er det nu, hvor vores tandpasta... Ja, okay, lige kommer. Nu prøver jeg lige at gøre så. I kan se. Nej. Nu skal jeg lige her igen. Sådan noget tandpasta. Men bruger rigtig meget. Jeg har allerede nærmest brugt halvdelen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har brugt egentlig. Okay. Og så bliver mix med farve skal en tur i mikroovnen. Og som sagt, I kan ikke bruge en mikroovn. Det skal være en mikroovn. Okay, så man skal lige dreje det lidt rundt, siger hun. Fordi det gjorde hun, så nu gør jeg lige få den lidt mere twist. Tænker jeg det. Okay, nu skal vi have den i mikroovnen. Og det er langsomt. 2 minutter. Eller 2 sekunder. Så det gør jeg virkelig hurtigt. Nu har vi lige gjort det, og jeg kan anbefale, I skal ikke prøve det. Fordi det er sådan ret skrabt. Nu ser det sådan her. Det er ret varmt. Så se sådan her ud. Den er varm, så vær venlig, og husk at passe på jeres fingre. Men den er stadigvæk ikke helt klar til, at vi kan begynde at få den til at ligne slim, så den skal lige have et par minutter endnu. Mor, den skal lige have nogle 2 sekunder igen. Min skal ikke have mere, kan jeg godt sige. Ja. Som I kan se, så er den begyndt at blive en lille smule tykkere, og vandet er begyndt at fordampe.
Men den er stadigvæk ikke helt klar endnu, så den skal lige, tror jeg, have en gang mere. Når jeres tandpasta, nu lyder lidt mærkeligt, men når jeres tandpasta er begyndt at køle af, så vil den nogenlunde se sådan her ud. Som I kan se, så er den stadigvæk en lille smule klistret, men det kan vi simpelthen gøre noget ved at putte en lille smule håndcreme i, eller body. Nej, ved du hvad, du holder lige din. Men Du holder lige din. 2 sekunder. Jeg har ikke vist jer, hvordan min ser ud lige nu. Men altså, jeg tror måske, at min er overbrændt. Måske ikke lidt. Det er altså lige mindre det. Ja. Så siger hun bare, at jeg skal tage alt det her op. Så der er jeg bare med en lille klat. Jeg tager lidt mere i. Okay. Det bliver til en meget, meget lille slim. Og det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide det her. For jeg har lige brugt halvdelen af min tandpasta. Så bliver det til sådan en lille hvad putte alt for meget i? Ja, så leger hun det. Som I kan se, så bliver det hele bare endnu mere klistret. Men nu skal I simpelthen bare putte det ned igen, og så lige give det en tur i mikroovnen den sidste gang. Nu har den lige været en hurtig tur i mikroovnen igen. Den skal ikke have særlig meget af en gang, men bare lige til at samle sig. Og nu er det simpelthen nu, hvor... Okay, så den skal lige have en gang mere. Pauser jeg lige. Lidt længere, okay? Den har jeg igen. Jeg er lige gang med at lave slimen, fordi hun har glemt det der creme der, så nu skal vi putte den i til sidst. Og der er ikke et cream. Så hvad jeg lægger det her længe, faktisk ikke lave det bedste. Nu skal vi sociale det, ellers har jeg allerede en kæmpe fejl. Det her kan jeg ikke arbejde med. Altså, det er helt væk. Men så kan jeg skal lege med det også. Fungerer det helt. Jeg ved ikke, om det er mig, der falder noget forkert, eller hvad det er. Men... Den ligger lige der. Ja, jeg ved sgu ikke, og så kommer jeg. Jeg redder lige min slim, imens I ikke er der. Så. Hej. Hej igen. Jeg tror, jeg har reddet den lidt nu. Altså, det er ikke meget. Ja, det er lidt bedre nu. Altså, jeg har fundet ud af, at den er rigtig dejlig for ens tænder. Det bliver det bare tilføje det noget godt noget. Så. Okay. Den er faktisk god nu. Den her tror jeg godt, man kunne lege med. Så prøv at se. Den former sig sådan lidt mærkeligt. Men det er sådan noget, man lige kan lege med. Nå, vi ses, indtil jeg lige har fået fikset den helt. Der. Hej igen. Hej igen. Det var faktisk ikke så længe siden jeg sådan sluttede den. I kan nok ikke mærke, hvis man sagde det. Men det har jeg jo faktisk lært nu. Jeg kan have givet at lave videoen endnu. Men jeg føler, at den er blevet lidt bedre. Måske skal den bare lige have lov til at stå lidt. Altså, nu okay. Den er sådan lidt semi-dårlig. Jeg har den. Okay. Vi laver noget andet nu. Jeg får lige vasket fingre, og så kommer jeg igen. Gør jeg lige hurtigt. Hej. Slim. Så sådan her. Jeg ved ikke helt, om det sådan kan lege med. Sådan ret klistret. Så den spørger sådan lidt af. Ikke meget. Jeg står på mine hænder. Ja, men det kan godt være, at det her tager slut af. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi mere skal lave. Måske senere kan vi lave sådan noget som en monster. Det skal vi en af dagene. Se. Det skal man have en
materialerne til dem. Det kigger jeg lige, om jeg har nok garn. Det burde egentlig have. Ja, jeg har garn. Så skal man faktisk bare smide det rundt om sin hånd. Det kan jeg vist vise i en video. Vi skal altså lave sådan nogle små timsedutter. Jeg vil sige, vi ses. Tak for i dag. Hej hej.